Jeg prøver at vise, hvordan jeg bruger det. Jeg fandt ud af, altså de første 5 år af min karriere, jeg har jo også blevet træner i kontravæsenet i mange år på Berlingske. Det er ud, jeg har også sat, få nogle gode møder, forbereder dig godt, alle de her ting. Men jeg kan også godt mærke i min branche, til sidst bliver det sværere og sværere at få møderne, fordi de gider ikke komme møder. Jeg fandt ud af, okay, jeg skal jo prøve på en eller anden måde, fordi at hvis de førhen holdt 4 kundemøder, så holder de kun 1 nu. Fordi de går ikke på nettet og laver den her research, og så siger de godt, vi tror på den her person. Så jeg er nødt til at sige, okay, hvordan kunne jeg digitalisere mig selv? Så det jeg selv synes, jeg kan finde ud af, det er at holde kundemøder eller foredrag og de her ting. Så det skulle jeg prøve ligesom at digitalisere. Så jeg begyndte at skrive mange blogindlæg, og jeg brugte rigtig meget video i de her blogindlæg, for det er den bedste måde at vise, hvem jeg er på. Og alle mine blogindlæg, dem lægger jeg også op på LinkedIn. Jeg er meget aktiv i forhold til at gå ind og kommentere på andre opslag. Jeg laver næsten dagligt opslag derinde. Alt sammen med fokus på at dele ud af min viden. Alle dem, der følger mig, de skal vide præcis, hvad jeg står for. Fordi hvis der er nogen, der bliver stimuleret til at foretage et køb, men ikke starter på Google eller på YouTube, men starter på LinkedIn og siger, er der nogen, der kan hjælpe mig? Så skal mit netværk jo træde til at sige, hey, så fat i Peter. Jeg holder langt færre kundemøder, men langt mere kvalificerede kundemøder. Men jeg bruger meget mere tid herinde, i stedet for at være på landevejen. Og det er jo også det, I skal tænke i, fordi i jeres branche, der er også mange. Altså, I skal ind og tage den her thought leader-rolle på en eller anden måde. Det kræver selvfølgelig noget arbejde, men igen, så kan man bruge den artikel, man laver omkring lease eller købe bil. Den kan man bruge herovre. Og så ellers være aktiv herinde. Der ligger meget mere bag det, men det er bare for at sige, at altså, det er ikke nok bare at have en profil og sige, om jeg er der på LinkedIn, og så liker jeg nogle af de her jubilæum.